Det er en god aflevering op imod Ken Fagerberg. Ken Fagerberg, der udfordrer, og så skal Karim Sasser ud og have fat i den. Han mister den, og frispark, det er meget prekær situation i kampens begyndelse. Bolden ligger ind i nettet. Frank Christensen ikke tilfreds. Kommer bolden lidt tilfældigt ind, og spørgsmålet er, om Frank Christensen ikke bare sparker den rent ud af hænderne. Spørgsmålet er, om han har den i hænderne. Det ser meget tvivlsomt ud. Mulighed til Patrick Christensen, der vipper den ind. Der ligger rigtig godt den der, og stor redning. Og det er så hejligt, at det er ren verdensklasse, at han arbejder ind der på forsøget fra Kasper Risgaard. Det her hårde indlæg ind mod Johansson. Og igen er de altså først på opsamlingerne. Ups. Og så er der mulighed, og det er der Marcus Tracy, og så kommer der med stor mulighed. Og så er det der! I tredje forsøg er det Andreas Johansson. Og de havde altså også banket på længe. Ja, det havde de. Shelton Tracy. Gen god redning for Lasse Heinz, men jeg kan godt lide den måde, som AaB'erne virkelig fylder på. Tager mange løb ind omkring boksen, hvor bolden kan dumpe ned. Og så står de nærmest i kø for at sparke den ind imellem benene. På Salame til sidst. Ja, og spark. Mikkel Thyssen igen. Perfekt lagt ind, og så skal med. Og det er den også, det er Winston Reed. Og de har min sanden også banket på døren mange gange. Og så er det altså barnemad for Winston Reed at vinde den direkte duel over for Kasper Grisgaard. Og rigtig fin moral, de viser FC Midtjylland. Mikkel Thyssen er med. Et godt løb, og så får han ikke grået nok til den. Jesper Julesgaard tæver den ind med venstrebenet. Ligger godt den her gode afslutning. Og det er altså et klassemål, han ender ind der. Christian Sivebæk der udnytter han sin store højde, eller gode højde. Julesgaard, som får den lagt, hvad sagde Tisse, får den lagt over på sit venstreben, og så er det næsten ligesom en frispark, og der kommer Sivebæk altså op og snyder venner og fjender. Meget fokus på Frank Christensen. Ja, spørgsmålet er faktisk, om ikke det er Michael Beecher, der laver selvmål. Ja, den bliver hættet ned i hovedet af ham, tror jeg. Novete bliver båret ud. Fremragende spiller. Ja, godt indlæg, og så afslutning også. Scoring, hurtigt ud. Michael Beecham er det. 2-2. Fantastisk indadskruet. Spark, og så Beecham, som rammer den på en lidt sjov måde, men den dykker altså lige henover Lasse Heinze. Ganske utagelig på FC Midtjylland målmanden. Ja, og så er der ballade derinde. Rødt kort til Salami. Andreas Johansson, hvad der sker? Andreas Johansson kommer op. Kommer en albu deroppe i kæben. Ja. Christian Sivebæk. I samme moment. Claus Madsen er kommet. Det er rigtig onde ved FC Midtjylland. Det er Marcus Tracy. Prøv lige at se en svæv, han får på, og en spændst. Og så et rigtig dejligt skrue for bolden også. Det kan vi se her, hvordan den skruer ind. Fantastisk scoring af Marcus Tracy. Det er millimeter præcist. Winston Reed, og så er det Thomas Enevoldsen helt over modsat. Der ligger Marcus Tracy, skal han til lov på, og et godt spørg, det er en fantastisk redning. Fantastisk redning igen af Lasse Heinze. Ja. Emil Aarhusen har han ikke mere tid tilbage på sit armbåndsur. Skuffet spiller for FC Midtjylland. AaB, de vinder opgøret med 3-2.